I starten af august udkom FN's klimapanel IPCC med deres nyeste rapport. Og skal man tro, medierne ser det dystert ud. Men hvad skal vi egentlig forvente? Hvorfor blander økonomer sig i debatten? Og hvordan regulerer vi mest effektivt CO2-udslippet? Det er emnet for dagens podcast, hvor jeg har besøg af vismand Lars Skorn Hansen. Lars er professor ved Institut for Fødevare og Ressourceøkonomi på Københavns Universitet. Og som nævnt medlem af De Økonomiske Råd. Tak fordi du var med, Lars. Jo, selvfølgelig. Lars, vil du ikke starte med at introducere dig selv og fortælle lidt om din karriere? Jo, altså jeg er miljøøkonom, altså uddannet økonom fra Københavns Universitet, og så specialiseret mig i miljøområdet, og der har jeg forsket og arbejdet på hele min karriere med alle mulige sjove afstikker. Så jeg laver mange andre ting, eksperimentel økonomi, adfærdsøkonomi osv. Men den røde tråd i det har været miljø og miljøregulering. Og hvor lang tid har du været medlem af De Økonomiske Råd? Knap 6 år. 6 år, okay. Lars, inden vi ligesom kaster os ud i selve diskussionen, så er der er nok nogle mennesker, der vil undre sig over, at to økonomer sidder og diskuterer FN's klimarapport og klimaforandringer i det hele taget. For det er jo i høj grad et naturvidenskabeligt fænomen. Så kan du forklare lidt, hvad økonomernes rolle er i forhold til klimaforandringer og hele debatten om CO2-udslip? Ja, den er sådan set ganske oplagt. Altså, det her det er jo et meget, meget stort og vigtigt prioriteringsproblem. Det vil sige, vi skal prioritere, hvad for nogle ressourcer skal vores generation ofre for at adressere det her problem, som langt hen ad vejen primært kommer til at vedrøre efterfølgende generationer. Mm. Så det er et helt, helt klassisk prioriteringsproblem, som økonomer og grundlæggende er sat i verden for at forholde sig til og belyse. Så det er ret naturligt, at økonomer som siger, sidder med ved bordet, og jeg tror, at de fleste økonomer vil sige også sidder for enden af bordet, fordi det her det handler om at få struktureret den her problemstilling fornuftigt, så vi tager nogle velovervejede og fornuftige beslutninger, der afspejler de præferencer, befolkningen har. Samtidig er der en masse fundament, naturvidenskabeligt fundament, som vi jo ikke ved noget om. Så derfor er det også helt naturligt afgørende, at der sidder alle mulige andre ved bordet. Eksperter på klima, eksperter på teknologi osv. osv. Er der andre sådan samfundets problemer, som strækker ud i, altså som påvirker fremtidige generationer på, måske ikke på helt samme vis, men på sådan lidt sammenlignende vis? Ja, det kan man sige. Altså, der er jo en hel del af miljøproblemerne, som har sådan en langsigtet dynamisk perspektiv. Også ressourceproblemer, altså fiskeressourcer og skov og hvordan vi bruger land og så videre, mange af dem har også et meget langsigtet perspektiv. Så der har du den her prioritering mellem generationer. Men altså kortsigtede prioriteringer er jo også prioriteringer imellem det her hensyn kontra det her hensyn, selvom det er inden for samme generation. Og det er også klassisk økonomisk problem. Så alle den slags problemer, hvor vi begynder at afveje, eller begynder at overveje løsninger på problemer, ender i en eller anden forstand med at blive økonomiske problemer. Og hvad er det så for nogle afvejninger, som, altså når du sidder og arbejder med klimaforandringer, hvad er det så for nogle. Altså, hvad er det så for nogle ting, der indgår i de her afvejninger og prioriteringer? Ja, altså man kan sige, der er sådan en helt overordnet prioritering, som handler om, hvad skal vi ofre i vores generation, for om jeg så må sige, at forbedre verden, eller undgå, at verden bliver forværret for fremtidige generationer. Så det er den her langsigtede prioritering mellem generationer. Det er en dimension af det. Og der er måske de fleste, der har hørt om det her social cost of carbon. Det grundlæggende. Det tror jeg ikke, de fleste har hørt om. Men nej, okay. Det forklarer, hvad det er. Ja, det man gør der, det er, at man prøver at opgøre ved at basere sig på klimamodeller og den naturvidenskabelige viden om, hvad udledning af CO2 betyder for naturen. Og hvordan det så ender med at spille ind i at påvirke menneskers levevilkår. Når man har modelleret det, så kan man begynde at forholde sig til, hvad koster det at udlede CO2 for menneskers velfærd? Hvad koster det i dag,
og hvad koster det i fremtiden? Og der er så pointen, at de største omkostninger, de allerstørste omkostninger ved at udlede CO2 i dag, de kommer om 100 år for mennesker, der lever om 100 år. Så det er en helt anden generation. Det er vores børnebørn eller sådan noget. Og så siger man, hvad er så omkostningerne? Ja, hvis vi stod i dag, så ville vi godt kunne opgøre velfærdsomkostningerne for os selv. Men når vi står 100 år frem i tiden, så bliver der et helt centralt spørgsmål. Skal det diskonteres? Altså, vi ved godt med os selv, at vi hellere vil have et eller andet i dag end i morgen, eller om et år, eller om 10 år. Men hvordan skal vi diskontere i forhold til om 100 år, og når det ikke er os selv, om vi så må sige, vi giver pengene til, men en anden generation. Så det er en af de helt centrale diskussioner eller spørgsmål i prøvetællingen. Det kan være, at vi lige skulle komme tilbage til det senere. Jeg skriver lige ned her. Fordi det var faktisk et emne, som jeg lige havde ikke lavet tænkt på, men det var en relativt vigtig emne i klimadebatten. Det er det. Men måske skulle vi også lige runde... altså FN kom med en ny klimarapport i starten af august. Kan du lige sådan opsummere, hvad det er, vi som mennesker skal forvente, at der kommer til at ske med klimaet? Ja, altså det IPCC siger den her rapport, som de sådan set har sagt i mange tidligere rapporter, det er, at vi er på vej til at forandre klimaet. Og det vil sige, at grundlæggende, en af de ting, det er helt afgørende ting, der sker, det er, at klimaet bliver varmere sådan i gennemsnit i hele verden. Det har så en hulens masse forskellige følgevirkninger, som påvirker lokalklimaet på alle mulige måder. Nogle gange måske godt, det kan være godt, at det bliver varmere nogle steder, men andre gange kan det være sådan vandstand, der stiger, det kan være mere variabilitet i vejret, som følger af den her temperaturstigning. Så alle de her konsekvenser er noget, som IPCC opstiller modeller og regner på og forudser. Samtidig bruger de meget krudt på at forstå dynamikken i CO2-udledningerne. Og det er en af de ting, kan man sige, som er måske lidt nyere, og som altså også som siger, er et fokuspunkt i den her rapport, men har været det tidligere også. Det er det, man kalder tipping points. Det er det forhold, at hvis vi skubber til temperaturen ud over et vist niveau, så træder der ligesom nogle selvforstærkende mekanismer i kraft, som gør, at så stiger temperaturen yderligere, uden at vi egentlig kan stoppe det. Det bliver meget, meget svært at stoppe det. Og for at illustrere det, så er det sådan, at hvis du får en temperaturstigning på et vist niveau, så kan du få igangsat en afsmeltning af indlandsisen på Grønland, som på et tidspunkt bliver selvforstærkende, forstået på den måde, at der er nogle forhold ved isen, hvor meget sne der falder, og dermed hvor mørkt det er, og hvor hvidt det er på Grønland, som gør, at er du først nået op over et vist afsmeltningsniveau, så bliver det ved, så vil det fortsætte i meget lang tid, og der skal virkelig dramatiske temperaturfald til at ændre den proces. Mm-hmm. Så der kan man sige, der fortsætter den, og så stopper den først på et eller andet niveau, hvor rigtig meget is er afsmeltet. Og pointen er så, at vi er på vej hen over nogle af de her tipping points. Det vil sige, og det er meget svært at sige, hvor de præcis er, og om vi er nået hen over dem. Og der er meget med sandsynlighed, så der er stor usikkerhed. Men der er formodentlig ikke nogen tvivl om, at vi er på vej mod sådan nogle tipping points. Og jo mere vi udleder CO2, jo større risikoen for, at vi når hen over nogle af dem. Og så begynder der at ske større ting, som vi simpelthen ikke kan stoppe i klimaet. Det er en af pointerne. Og når der kommer sådan en klimarapport her, hvordan tager du så imod sådan en der? Tager du tingene for givet, eller fordi nu er det FN's klimapanel, der har lavet det, eller går I også ind og blander i diskussionen om, altså hvorvidt det regnede rigtigt ud, eller hvad man siger? Nej, det gør vi ikke. Altså, vi holder os i min métier, altså der, hvor jeg sidder, meget på økonomernes bane. Så vi forholder os
om jeg så må sige, til hvad er standing af den anden videnskab på dens egen præmisser. Så vi hiver ikke tilfældig klimavidenskab ind. Vi forholder os til, at det her det ligesom er konsensus i den videnskab, i klimavidenskab. Og det er Klimapanelets rapport, der ligesom er den, det man opfatter vi det som, ja. Ja. Okay. Det omfatter mange. Der er selvfølgelig diskussion, det omfatter en bred vifte af klimaforskere, og der har været meget debat om, men skal man pege på noget, der kan siges at være en form for konsensus, så er det vel IPCC's rapporter. Så det er i hvert fald et udgangspunkt for os. Og vi er jo ikke kvalificeret til at gå ind og forholde os til den egentlige naturvidenskab, der ligger bag. Så det gør vi selvfølgelig ikke. Så kan man beskrive det på den måde, at man siger, at hvis det godt sker, der er nogle ting, som man er uenig om, og som kan blive forbedret hen ad vejen, og sådan noget, men det er ligesom ikke økonomernes spor. Det må naturvidenskabsfolkene diskutere. Og så må vi ligesom tage det ud, som det nu er. Ja, konsensus, det kan man sige. På et hvert givet tidspunkt. Ja, det kan man sige. Men det, det vi så som økonomer selvfølgelig skal gøre, det vi skal forholde os til, at der naturligvis er usikkerhed omkring de her forudsigelser og de her sammenhæng. Og det kan vi jo godt i vores modeller tage hensyn til. Og det er et ganske vigtigt hensyn at tage. Så det hiver vi naturligvis også ind, at der er stor usikkerhed. Og det gør IPCC jo meget ud af at beskrive, at der er en meget bred vifte af mulige scenarier, hvoraf nogle af dem er i virkeligheden ikke indbefatter særlig store konsekvenser, meget, meget få konsekvenser, men i den anden ende af spektret, nogle af dem med lille sandsynlighed indbefatter ganske voldsomme konsekvenser. Mm. Og bare for at illustrere, hvad økonomer gør her, der er en af de som man kan sige, nyeste udviklinger i økonomien, når vi siger, hvor slemt er det med de her CO2-udslip. Det er virkelig, at man går ind og siger, tager alvorligt, at det at undgå meget slemme konsekvenser, selvom det er med en lille sandsynlighed, det kan være ret værdifuldt. Altså, vi er som mennesker faktisk villige til at betale forsikringer, forholdsvis dyre forsikringer, for at undgå dramatiske ting, der har lille sandsynlighed. Ja, det er jo derfor, man har en husforsikring og sådan noget. Det er ikke, fordi man regner med, at huset brænder ned, men hvis det gør, så... Ja, sandsynligheden er det. Men hvis det gør, så er det rart at have den. Ikke? Så vi er det, vi kalder risikoavers i vores daglige adfærd. Og det drager man ind i de her værdisætningsmodeller. Og det betyder faktisk, at i nogle af de nyere studier på det her, der er den her, det vi kalder social cost of carbon, den er faktisk væsentligt højere, end det man historisk har set. Fordi man meget alvorligt tager hensyn til både tipping point, som man ikke rigtig har taget hensyn til før, men også det her forhold, at vi faktisk er risikoaverse, og er villige til at betale ret meget for at undgå selv små risici for store konsekvenser. Ja, nu ved jeg ikke, om vi fik afsluttet den der social cost of carbon rigtigt, men i virkeligheden så forsøger man at sige, at hver gang man udleder CO2, et ton CO2, så påfører det resten af verden en omkostning på x antal kroner. Ja, lige præcis. Ja. Og det er den, du siger, der så stiger lidt, når man tager de her nye metoder ind i til dem. Ja, og ikke bare lidt, men faktisk med sådan en faktor måske 4-5 stykker, kan det sagtens være. Nå, okay, så, ja. Så hvor vi historisk har haft social cost of carbon på måske 500-600 kroner per ton, så kan nogle af de her nye beregninger, hvor man grundlæggende bruger de samme modeller, de samme principper, men tager både tipping points og risikoaversion i betragtning, der når man social cost of carbon, der kan være mellem 1.000 og 2.000, altså det er væsentligt højere. Ja. Er der sådan et sådan en konsensus blandt økonomer, som man også læner sig op af? Ligesom man har klimapanelet, er der sådan et... Nej, det vil jeg ikke sige, der er. Nu vender vi måske lidt tilbage til den diskussion, fordi en af de helt afgørende diskussioner, det er, hvor stor skal diskonteringsfaktoren være? Jeg ved ikke, om du vil gå ind i det. Nej, lad os vente med den, fordi vi snakker lidt om, hvordan klimaet bliver påvirket, altså hvordan mennesket påvirker klimaet. Der kommer mere regn og mere... vejret bliver anderledes i virkeligheden, ikke? Vejret bliver anderledes, ja. Og typisk, som jeg forstår det, nu ved jeg ikke, om det... Altså, jeg bliver også påvirket af det, man læser i medierne. Der er en tendens, synes jeg, i hvert fald i medierne, til, at man fremhæver de mest interessante scenarier. Kan man jo sige det, ikke? Fra sådan en... Ja. Sådan en historiefortællingsperspektiv. Men i hvert fald...
klimaet kommer til at ændre sig og blive mere ekstremt, og det er et problem. Men kan du prøve at beskrive om, hvad er omkostningerne ved de her klimaforandringer for os mennesker? Altså, hvad er det for nogle omkostninger, som man som økonom sidder og tænker over, når man skal lave sin social cost of carbon? Ja, altså i praksis vil det være lidt op i to ting. Altså, det ene kan være, hvis vi tager landbrug, det kan være, at de afgrøder, man dyrker, der får man simpelthen mindre udbytte, dårligere høst, eller det bliver dyrere at dyrke dem, fordi du skal tage hensyn til mere varierende klima. Så det er sådan en type omkostninger. Så kan det være sådan nogle afbødningsomkostninger. Kan vi lige prøve at blive med den? Ja. Så hvis du er en dansk landmand, og så ændrer klimaet sig, så måske bliver det mere ekstremt regnlad. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at ændre sig i Danmark, vel, men lad os sige, det bliver mere ekstremt regn. Så skulle du have nogle andre afgrøder, som på en eller anden måde kan modstå. Ja. Eller andre dyrkningsmetoder, som kan sørge for, at den her ekstreme regn ikke samler sig på markerne og gør kartofler og korn dårligt eller sådan noget, ikke? Ja, eller i nogle gange må du måske simpelthen acceptere lavere udbytter, fordi nogle år får du ikke så meget. Nogle år er der tørke, og så mister du en stor del af. Så i gennemsnit falder udbyttet. Så det er sådan en type omkostning. Ja, så man kan sige, så på noget grund, så betyder det, at altså enten har du omkostninger til at så lave din mark om, så den kan modstå det her, eller finde nye afgrøder, som kan leve under de forhold her, eller også mister du simpelthen penge, fordi du får mindre udbytte per hektar. Ja. Det er kroner og øre beløb, vi snakker om her. Ja, det er kroner og øre. Det er ikke... Ja, det er ikke... Hvad skal man kalde sådan noget? Altså, det er ikke... Jeg ved ikke engang, det er ikke sådan noget natur... altså, det er ikke sådan noget herlighedsværdier, er det vist det ord, jeg leder efter? Eller hvad? Jeg tror mange, når vi snakker om... Jeg tror, i de fleste af de her regnestykker, det er ikke med i sådan, altså, herlighedsværdier. De er meget svære at få styr på grundlæggende. Det er ikke det, man typisk tænker på. Altså, det er... påvirkning af produktionssystemet, påvirkning af for eksempel hvis vandstanden stiger, så ender det med at du påtager dig, er nødt til at påtage dig nogle ret store omkostninger til at sikre kysten, til at ændre sikre hele afvandingssystemet, som jo får andre betingelser at fungere på. Så der er nogle, altså det er den slags omkostninger, der er primært i fokus. Det her med, hvad der sker med naturen, det kan være lidt... der er sikkert nogen, der har opgjort det, men det er ikke det, jeg vil have så meget fokus på. Det er faktisk lidt svært at forholde sig til. Den ændrer sig, men bliver den ringere? jeg synes nogle gange, når jeg... det betyder et klima og sådan noget med folk, så, og måske også når jeg tænker selv i virkeligheden, så tænker jeg, at omkostningerne er mere, altså der er de her opgørelser, man siger, at BNP, altså at omkostningerne til at svare til en BNP, og det har jeg måske selv tænkt nogle gange, det er lidt mærkeligt, fordi at mange af tingene er jo sådan nogle, altså er jo følelser, mange af omkostningerne er jo følelser, men nu sidder jeg og tænker, at måske omkostningerne i virkeligheden er mere økonomiske art, end jeg går forestiller mig til hverdag. Altså det der indgår i de her regnestykker er klassiske, altså forsøg på at opgøre helt klassiske økonomiske omkostninger i form af mindre produktion, flere omkostninger. Den slags. Der kan også være, jeg tror ikke, det fylder så meget med, for eksempel altså, hvis dødsrisikoen for forskellige ting stiger, så indgår det selvfølgelig også i omkostningerne, men altså det primære er, at vores produktions- og levevilkår bliver anderledes, og måske kan man fokusere på det, bliver anderledes, og det skal vi tilpasse os, og det giver simpelthen bare omkostninger, tilpasse os nye vilkår. Men jeg tror også, det er sådan, i hvert fald hvis man sådan som økonom ser på det, altså det her med, der er en vis element af drama over
det her med klimaet. Og det kan godt være berettet i den forstand, at vi bevæger os mod nogle tipping points, som så gør, at når vi først har overtrådt dem, så er der ligesom, så er vi på en glidebane, som ikke rigtig kan ændres. Men dramaet handler ikke så meget om glidebane. Altså det, man skal være klar over, er for eksempel det her tipping point med indlandsisen. Det er noget, der tager 1000 år, 1500 år. Ja. Altså fra en gang, hvor vi ikke engang ved helt præcis, om Danmark eksisterede til i dag. Altså det er virkelig, virkelig lang tid. Mm. Hvis man sådan ser det på den måde, så er det jo ikke, det er jo ikke dramatiske ændringer i sådan menneskeperspektiv, vi snakker om. Det er bare uafvendelige ændringer. Ja, det er ikke sådan en... Altså hvis jeg vågnede op i morgen, og så verden var markant anderledes, så ville jeg sikkert føle det som et tab. Altså af den her emotionelle form, som jeg talte om før. Ikke? Altså hvis det lige pludselig var, Danmark var vinter hele tiden, så ville det være meget, meget... Så ville det påvirke mig dybt, ikke? Men det er klart, men det påvirker mig ikke dybt, at svenskerne ikke kan gå over isen hver vinter, ligesom de kunne i 1600-tallet, så vidt jeg husker. Nej. For det er jo så langt siden, at jeg er vant til at vokse op, sådan som klimaet mere eller mindre er nu, så... Ja, så det giver jo meget god mening, at altså, og jeg bor på Amager, ikke? Og der er jo en stor del af Amager, der er inddæmmet og sådan noget, men det er jo ikke noget, jeg går rundt og tænker over til hverdag. Altså, det er bare... Og igen, altså lidt det perspektiv. Altså, hvis perspektivet er, at der sker noget med vandstanden over 1000 år, så det, at man over 1000 år skal bygge nogle høje dæmninger for Amager, altså det er jo ikke, det er jo ikke noget sådan dramatisk epokegørende, altså, men det er en omkostning. Ja, ja. Altså, men du vil som boende på Amager ikke opleve det som noget, der sådan dramatisk der ændrer sig. Det må ikke være sagt, at der ikke i det forløb kan være, altså kan være dramatiske elementer. Altså der er jo, vi er ude i klimavidenskab, som ikke jo selvfølgelig ikke er mit, men altså der har været snak om, at sådan noget som Golfstrømmen er en af de ting, der kunne komme i spil i forbindelse med klimaændring, at den godt kunne slukke, om jeg så må sige, ja, i forbindelse med klimaændring. Og gør den det, jamen så kan det godt få dramatiske følger, altså hvis den slukker sådan fra et øjeblik til et andet, så kan klimaet godt ændre sig ret meget lokalt nogle steder. Og på kort tid, ja, netop på kort tid. Så man kan ikke udelukke, at der godt kan være, som du er inde på, altså elementer i den her langsomme udvikling, som er dramatiske lokalt, hurtige udviklinger lokalt. Så det er et sammensat billede. Men det, jeg siger, er sådan, i gennemsnit og sådan, så det er ikke, fordi vi står over for sådan noget dramatiske ting, altså nej, i gennemsnit. Det er lange udviklinger, men tipping points peger på, at det bliver så på altså en relativt hurtigt uafvendelig udvikling. Ja, men jeg tror også, at når jeg tænker over det, så har jeg jo været rundt omkring på jorden, hvor klimaet er væsentligt anderledes, altså både i Alaska og i Australien. Jeg kan huske, da jeg kom til Cairns i Australien, der midt i regntiden, deres tagrender, de var jo en meter brede eller sådan noget, ikke? Men det var ikke et problem, altså som sådan var det jo ikke et problem for dem, at der kom meget nedbør. De havde bare bygget deres samfund anderledes, end vi har her i Danmark, ikke? Og det har selvfølgelig en omkostning, hvis jeg skal til at skifte alle mine tagrender. Ja, det er lidt det der, så hvis vi skal til at skifte alle vores hus til australske forhold, jamen så koster det sgu noget, ikke? Ja. Men det er jo ikke fordi, at kan man sige, livet er sådan... Det er meget, det kan godt blive meget anderledes over lang tid, men det er sådan, behøver ikke nødvendigt. Altså, for det meste vil det ikke være sådan super dramatisk. Så på den måde, altså i mit perspektiv, er det her en relativt sådan kold og kølig beregning, altså af noget med nogle omkostninger, sådan relativt små omkostninger, altså sådan, altså eller, og nogle endnu mindre udgifter, hvis vi skal undgå det. Ja. Og det er det, der er afgørende her. Ikke? Så, kan du prøve at sige noget om, hvor ligger vi henne? Altså hvis i forskellige scenarier, vi kan snakke lidt om løsningerne senere hen, men hvis vi ikke gør noget, hvad kommer det til at... Altså hvad kommer der så til at ske? Altså hvor slemt bliver det? Ja, altså igen, der er så... der er IPCC's scenarier det, man skal kigge til. Nå, men jeg mener med den her, altså det her
altså det økonomiske perspektiv. Altså de siger, der sker nogle ting ude i naturvidenskabelige ting, nogle klimaforandringer, men når man så tager højde for, hvordan det så kommer til at påvirke vores menneskers velfærd, man skal kalde det, eller nytte, som økonomer vil sige, ikke? Ja. Hvor store konsekvenser kommer det så til at have? Kan man sige noget? Ja, det kan man godt, fordi det er jo det, de her social cost of carbon indikerer. Så det kan man godt. Så der er bud på, hvad det kommer til at koste. Det man så skal forholde sig til, det er, hvad det kommer til at koste nogle fremtidige generationer, som med alt, hvad vi forventer, er væsentligt rigere end os. Ikke? Så det er lidt en af perspektiverne i den her afvejning. Men det kommer til at koste, men stadigvæk ikke noget med, at de bliver fattigere. Altså, de bliver stadigvæk væsentligt rigere, bare ikke helt så meget rigere. Altså, de får mere mad og mere... Ja, alle de ting, ud fra hvad vi ligesom forventer og ser og kigger ind i fremtiden, med al den usikkerhed, der er, ikke? Så igen, det er ikke dramatiske konsekvenser for fremtidige generationer, men det er konsekvenser, som er væsentligt større, sådan hvis vi måler det på den måde, vi i det økonomiske råd måler det på, end de ofre, end de omkostninger, ja, vi skal påtage os i dag for at undgå det. Så ja, ja. På den måde giver det mening. Det er vores konklusion. Det giver mening med 2-gradersmålsætningen og altså med den nye, formodentlig også 1,5-gradersmålsætning omkring de her tipping points. Lad os lige udskyde løsningen en lille smule. Yes. Fordi man bliver meget, meget rigere i fremtiden. Mm. Og kan du lige slå på tasken, hvor meget snakker vi om? Altså i 1-2%, altså hvis vi regner med den økonomiske vækst, realvækst, 1-2%. Og hvad er det om 100 år? Om året. Det er det, vi regner med. Så, kan du sige, hvor meget det er om 100 år? Ja, det bliver rigtig meget om 100 år, ikke? Og hvis vi skal tage, den der diskussion om diskontering, det er så lige præcis der, hvor vi har lagt os i det økonomiske råd. Det er, at vi siger, det vil vi gerne diskontere. Så de der 1-2% velfærdsstigning, der vil vi sige, vi vil gerne tage højde for, at de er rigere, og derfor også kan betale noget mere, så omkostninger for dem betyder mindre. Det vil vi gerne diskontere. Det vil vi gerne trække fra i regnestykket. Men så er der et andet element, der hedder rent tidspræference. Der var faktisk et spørgsmål, som jeg prøvede at komme hen til, ja. Og det var i forhold til det med, altså hvis man bliver rigere i fremtiden, og rige mennesker, de beskytter sig typisk bedre mod værfænomener, altså mod alle former for risici, kan man sige. Altså vi er jo villige til at betale meget for at undgå at dø af alle mulige forskellige ting, jeg siger. Både trafikulykker og oversvømmelser og alt muligt. Så kan man på den baggrund konkludere, at der vil være færre, der dør af klimarelaterede fænomener i fremtiden, end der er i dag? Formodentlig. Altså, det afhænger om, kan man sige, ja, formodentlig. Altså, det afhænger af, hvordan man prioriterer, men du har fuldstændig ret. Det vil være, hvis du kigger på verden i dag, så er de velstående lande prioriterer den slags højt i forhold til mindre velstående lande. Det vil være helt naturligt at forvente, men det afhænger fuldstændig af de præferencer, de har i fremtiden. Og grundlæggende må man sige, det er jo deres valg. Hvis de prioriterer anderledes, så er det jo ikke fordi, de bare har nogle andre præferencer, det skal de jo have lov til. Så det er ikke, fordi verden er slemmere, den er bedre, fordi de prioriterer den. Ikke? Men det må man forvente. Men igen, altså det meste af de her omkostninger handler ikke om, at folk dør. Altså det handler bare om, at folk er mindre velhavende, end de er. Ja. Men det er jo så også fordi, altså grunden til, at vi ikke dør, det er jo fordi, vi så betaler for at undgå det. Ikke? Altså så vi lader ikke bare havet oversvømme Amager. Vi bygger digerne lidt højere og laver større plakker, sådan at vi klæder vandet væk. Ja, og hvis vi ikke byggede digerne, så ville vi nok heller ikke dø. Så ville der bare ske det, at man ville være nødt til at flytte fra Amager. Ja, og det vil bare være væsentligt dyrere end at bygge nye diger. Vi skal langt ud for det her handler om død og ødelæggelse. Det gør det i en eller anden udstrækning uafvendigt,
når vejret bliver mere ustabilt, altså variationen i vejret bliver større, så får vi flere storme og den slags ting, og det ved vi, altså det koster menneskeliv, men det er stadigvæk, altså det er ikke det, der driver regnestykket. Altså, Nej, man kan sige, hvis der var orkan i Danmark hvert år, så ville vi jo også have bygget, altså så ville vi også indrette samfundet på en helt anden måde, så man kunne modføre de orkaner. Altså fuldstændig rigtigt, så hvis kan man sige, konsekvenserne for liv og helbred bliver passende meget større, jamen så begynder vi at udtage forsikringer mod det, så vi ender med at konvertere det til velstandstab i stedet for tab i liv. Det er fuldstændig rigtigt. Og så ender det vi vil til at betale en høj forsikring for, så ender det med, at det koster en hel del på velstanden, og ikke så meget på liv. Men det betyder også, når der er en stor omkostning her, så betyder det så også, at der måske er et potentiale for at gøre en god forretning, man skal sige, ikke? Som samfund. Så lad os prøve at snakke lidt om løsningerne. Og nu har vi ligesom vendt det her med risiko og diskontering på gange, så måske skal vi lige få det sat i ramme på en eller anden måde. Så kan du lige prøve kort at beskrive, hvad er diskontering overhovedet? Altså, jeg ved det godt, men det er jo ikke sikkert, at alle lytterne ved det. Nej. Og så nogle af problemerne, der er med diskontering i sådan et mere moralsk, eller man skal sige, etisk perspektiv. Ja, så grundlæggende handler det om, at det vi har ude i fremtiden, det er mindre værdifuldt end det, vi har nu. Så får vi, får vi 100 kroner om 10 år, så er det altså ikke så meget værd som 100 kroner lige nu. Så diskonteringen handler om, på den rigtige måde at tage hensyn til, jamen de der 100 kroner der, de faktisk, hvor meget mere skal jeg have i fremtiden, for jeg er ligeglad med at få pengene nu og i fremtiden. Så hvis jeg får 100 kroner nu, så skal jeg måske have 200 kroner om 10 år, for jeg er ligeglad, om jeg får det ene eller det andet. Ikke? Og det er diskontering. Men et, som vi var lidt inde på, et element i den her afvejning, det er jo, at om 10 år, så er jeg mere velhavende. Så de der 100 kroner om 10 år, de er ikke så meget værd for mig. Jeg ved, at jeg nu er fattig studerende, de 100 kroner betyder noget nu. Om 10 år, der er akademiker, kontorchef, og jeg tjener en masse penge, så der er sgu ikke noget værd. Så der skal jeg måske have ret meget mere for. Det er det her velstands diskontering. Og den er, når vi så snakker 100 år, og en helt anden generation, og ikke mig selv, den tager vi med i vores diskontering. Men et andet element i de 100 år, i de 10 år, det er jo, at jeg simpelthen bare, at de der penge, jeg vil hellere have dem nu, og have lov til at bruge dem nu. Så der er en ren tidspræference. Og den har vi alle sammen. Men når vi snakker 100 år og en anden generation, så er vores konklusion, det er, at den tidspræference giver ikke mening længere. Fordi det er ikke mig, der prioriterer i forhold til mig selv om 10 år eller 100 år. Det er mig, der prioriterer i forhold til en anden generation. Så vi er faktisk ude i en ren fordelingsdiskussion. Det er fuldstændig det samme som, jeg prioriterer i forhold til nogen i Afrika i forbindelse med ulandsbistand. Altså, det er grundlæggende samme. Det kan godt være, at jeg er meget mere bekymret om og vil tage meget mere hensyn til danskere om 100 år, end til en afrikaner lige nu. Men det er grundlæggende samme form for afvejning. Fordi det er en anden person i bund og grund. Fordi det er en anden person i bund og grund. Det er så en anden person, jeg kan føle et altruistisk forhold til en anden person, jeg vil gøre meget godt for, og være villig til at ofre rigtig meget for. Men det er en anden person. Og derfor giver tidsdiskontering ikke særlig meget mening. Man bruger så spille ind her, fordi det er vel også noget af det, man nogle gange ser i den økonomiske debat, når der er sådan noget med at efterlade en eller anden gæld til børnene og sådan noget. Altså når man snakker hvad det, gæld i det offentlige og sådan noget. Ikke? Jo. Og der kan man jo, altså der er jo en eller anden måde, altså der er jo en, hvad skal man kalde det sådan, altså et eller andet i mennesker i samfundet, som gør, at man, altså hver generation må ligesom betale for sit. Man har ikke, der er ikke nogen, der ligesom argumenterer for, at man skal lave en stor opsparing til fremtidige generationer. Og der er heller ikke nogen, der sådan argumenterer for, at man skal efterlade en stor gæld til fremtidige generationer. Så er det det samme i ligesom... Ja, det kan man godt sige. Ja, det kan man godt sige. Ja, så når vi
det vi gør, når vi kigger på Search for Cost of Carbon, det er, at vi tager kun de undersøgelser med, der regner med en tidsdiskontering på 0 grund. Ja. Og det betyder, at Search for Cost of Carbon bliver væsentligt større i vores regnestykker. Fordi hvis du bare lægger 1-2% tidsdiskontering på, så rykker den altså ret meget, når du kigger 100 år ud i fremtiden. Så vi har en væsentligt større Search for Cost of Carbon. Men, og det er rigtig vigtigt for den her diskussion, det er jo ikke det samme som, at det er den rigtige afvejning. Fordi i bund og grund handler det her om, hvad er danskere i dag villige til at give til danskere eller hele verden om 100 år. Mm. Så det er faktisk en afvejning, man må gøre op med sig selv i en demokratisk proces, ligesom hvor meget ulandsbistand vil vi give. Ja. Men det regnestykke er bare rent, fordi det regnestykke er baseret på, at vi opfatter en krone til den fremtidige generation som det samme som en krone til os selv, når vi har taget hensyn til, at de er rigere. Så på den måde er det beløb et beløb, man kan forholde sig til. Og hvis man siger, jamen, vi vil gerne ofre noget for, at jeg er villig til som forælder at ofre noget for mine børn, selvom jeg er villig til at ofre 100 kroner for, at mine børn kan få 50 kroner. Altså, det kan man godt gøre. Og der kan man så godt bruge det der social cost of carbon, og sige, så er vi faktisk villige til at betale det dobbelte i opkostninger nu, for ligesom at give vores efterkommere et eller andet. Man kan også have det modsatte og sige, det må du sgu selv finde ud af. Altså, de er sgu rige. Altså. Ja, kun det halve. Jeg kan mærke, at jeg sidder og bliver helt, forvirret på en eller anden måde, fordi jeg har lidt den der fornemmelse af, at jeg vil godt betale meget for, mine børn, de har det bedre i fremtiden. Så jeg har ikke, det vil jeg rigtig gerne. Ja. På den anden side vil jeg også gerne betale rigtig meget for, at mine forfædre, de havde haft det bedre. Altså, ja. Jeg ville synes, det var fuldstændig åndssvagt, hvis de havde sparet penge op til mig i dag, fordi jeg har jo mange, mange flere penge, end mine forældre havde der i 30'erne, eller hvor den nu levede. Ikke? Ja. Så på den måde ville det være fuldstændig, i mine øjne, altså tåbeligt, hvis de havde gjort noget som helst. Altså og de måtte gerne tage noget af min rigdom i virkeligheden. Ikke? Så det er jo et svært, altså det er svært at forestille sig, at det lige præcis nu, vi lever sådan det mest optimale tidspunkt, hvor der er mulighed for at fordele til både fremtidige og tidligere generationer. Ja. Så det er jo nok sådan en problemstilling, som alle generationer sidder i, at man synes godt, man kan give lidt til både fremtiden og fortiden. Okay, man på en eller anden måde man er nødt til at prøve at så forestille sig, hvad ens børn vil tænke, eller ens tip, alle børn vil tænke om 100 år, om de vil tænke, at det var godt, at tip, alle far, Jonas, han lyder rigtig meget i hans sølle liv, som det ville være på det tidspunkt. Ja. For vi kan have det marginalt bedre i dag, det vil de sandsynligvis ikke tænke, tror jeg. Men det er svært at sætte sig ind i. Nej, det er jo ikke noget, vi som økonom kan byde ind med noget til at hjælpe med. Det er svært at lave en overvejelse. Ja, det er en overvejelse, som politikere godt må gøre sig selv. Ikke? Det vi kan byde ind med, det er at sige, sådan er de rene økonomiske forhold. Så hvis du gerne vil gøre det rigtig godt, så kan du ofre mere af det her, og så får, altså det er, hvad de får ud af det, ikke? Ja. Hvis du ligesom siger nej, de vil nok tænke, det skulle I sgu ikke have gjort. Så det vinder. Men så vores opgave er at levere et beslutningsgrundlag og forklare det på en sådan måde, at det faktisk hjælper med at træffe de beslutninger, som befolkningen grundlæggende gerne vil træffe. Ikke? Ja. Så de bliver snydt eller vildledt. Men det er i hvert fald baggrunden for, at vi laver den her, opgørelse, vi har valgt at lægge os der. Men der er ikke konsensus, der er rigtig mange. Hvis du går til USA, så er der rigtig mange regnestykker, der inkluderer tidsdiskontering. Det gør man også i samfundsøkonomiske måske analyser i transportsektoren, som jeg har arbejdet rigtig meget med. Og det er jo også, altså sådan en bro er jo en meget, meget langsigtet investering. Ja. Og der bruger man jo diskontering uden at blinke med øjnene. Selvom i virkeligheden er det jo det samme, ikke? Fordi den står der også som sandsynligvis også i år 2100, ikke? Så det samme år, man taler om, men i det ene setup er det fuldstændig ukontroversielt at diskontere, mens i det andet er det, synes vi, det giver problemer. Så der er jo et eller andet, som er svært at,
og indeholde sit hoved på to tanker på, som er svært at indeholde hovedet på en gang. Ja? Og faktisk er der altså i Finansministeriets cost-benefit-vejledning, har man jo indført det hypobolsk. Ja. Så du faktisk har en lavere diskontering, når du kommer langt frem. Så, altså 0 efter 70 år, så vidt jeg husker. Ja? Et eller andet i den stil, ja. Så der tager man faktisk hensyn til det her. Ikke? Altså, netop som du siger, det er jo en glidende overgang fra en selv til nogle andre. Ja. Vi snakker også en lille smule om usikkerhed, så jeg tænker, vi lige også lige kan runde, inden vi går til at snakke om løsninger. Så hvordan håndterer I det her med, altså hvis man investerer, normalt så vil man sige, at man skal have højere afkast, når man investerer i noget, der er usikkert. Men usikkerheden går jo begge veje på en eller anden måde. Altså, der er både måske hvad er det for nogle problemstillinger, man løber ind i forhold til den usikkerhed, der er omkring de fremtidige klimaforandringer? Når man arbejder som økonom. Ja, altså den den problemstilling, som i hvert fald er fylder meget i det her, det er den usikkerhed, der er omkring klimaeffekterne, hvor netop det forhold, at der kan være små risici for meget dramatiske udviklinger, altså store omkostninger, at det er noget, vi har taget ind, hvor man eksplicit tager hensyn til, at vi er risikoaverse. Vi vil gerne undgå risici. Men det er klart, at det kan man sige, du kan sige, der er også usikkerhed omkring effekterne af det, vi gør. Der vil vi grundlæggende sige, omkostningen er givet, om jeg så må sige. Og så vil det være sådan ligesom den forventede effekt. Det vil være mit udgangspunkt. Men det er klart, at den rigtige beregning, det er at gå rundt og sige, jamen hvis vi laver det her, hvor meget reducerer vi risikoen for det meget slemme, hvor meget reducerer vi risikoen for det middel, og så videre. Så du ligesom ganger de her sandsynligheder sammen på den rigtige måde. Og der, hvor det bliver vigtigt, er, hvis de ligesom er korreleret. Altså, det kan jo godt være, at effekten af dæmninger, altså usikkerheden omkring, hvor gode dæmninger er, hænger sammen med, hvor stor vandstandsstigningen er. Så hvis de her usikkerheder er korreleret, så begynder det lige pludselig at være meget vigtigt at lave det der regnestykke, hvor du siger, jamen, hvor meget påvirker det, hvis vi er et scenarie, hvor det er det slemme scenarie, hvor effektivt, hvor meget virker dæmninger. Der virker de måske meget, og okay, fint, så ved vi det. Hvis vi er i det her scenarie, så virker dæmninger meget mindre. Så vi tager det ind i regnestykket, når vi laver vores sammenligning. Det er lidt... Det bliver lidt teknisk, ja. men i bund og grund, der vil vi altså som udgangspunkt tænke, de er nok ikke korreleret, men det kan de sagtens være. Altså, men det, man kan sige, det I forsøger at tage ind, det er jo... Når du siger, at folk er, at vi er risikoaverse, så betyder det, at... Ja, hvordan det, jeg kan ikke engang forklare det. Jeg kan godt huske, vi havde om det på... men altså, i bund og grund, så går vi ikke efter den forventede værdi. Altså, hvis du, Nej, vi går ikke efter den forventede værdi. Vi er villige til at betale noget for at undgå risikoen af store udsving. Altså, selvfølgelig især store negative udsving. Ikke? Og der kan man sige... Grundlæggende er det negative ved de fleste af de indsatser, vi laver. Det er kendt. Ikke? Så det vi kan være usikre på, det er, hvor effektivt er det i forhold til det, vi gerne vil undgå. Men hvis vi har modeller for den sammenhæng, sandsynlighedsfordelingen for den sammenhæng, så kan vi godt regne på det og tage hensyn til risikoaversion. Lars, jeg tror bare, vi siger, at I håndterer usikkerhed på en eller anden måde, og der... Det er ikke noget, vi andre vi behøver at forstå. Men det er et vigtigt element. Både når man laver regnestykker, men også når man vælger instrumenter til at løse problemerne. Altså reguleringsinstrumenter. Så lad os snakke om det, fordi vi... hvordan løser... Altså, hvis du var diktator,
og bare kunne knipse med fingrene, og så havde man en løsning. Eller så gjorde hele verden, som du sagde. Hvad gjorde man så? Ja, så indførte hele verden en CO2-afgift alle vejen. Hvor høj skulle den være? Eller hvad skulle du svare til? Det er et godt spørgsmål, hvor højt, altså det har jeg ikke lige i baghovedet, men den vil formodentlig være væsentligt lavere end de 1200 kroner, som vi snakker om i Danmark, fordi rigtig mange af de produktionsmuligheder, der er ude i verden, er væsentligt billigere end dem, vi gennemfører i Danmark. Men det vil være den økonomisk mest effektive måde at komme efter klimaudledningerne. Men skulle den svare til den der social cost of carbon, eller? Som udgangspunkt, ja. Altså, social cost of carbon er beregnet i et scenarie, hvor vi ikke har regulering, tilstrækkelig regulering. Hvis vi begynder at gennemføre effektiv klimapolitik, så falder social cost of carbon, fordi nu gør vi noget, og så bliver det lige pludselig mindre dyrt at udlede lidt mere. Så det skal være den social cost of carbon, der gælder i det optimale forløb, hvor vi har gennemført god klimapolitik. Men hvor det lige præcis ligger, det er der modeller, der har regnet på at bud på, at det har i hovedet, men det er væsentligt lavere end de her 1200 kroner. Okay. Og så en global klimaskat, eller klimaafgift, ja. Hvor man hver gang man udleder ton CO2, og hvad for noget er dækket af det her? Er det fossile brændstoffer, eller er det også, hvis du hvis du brænder skov af, bøvser eller andet? Altså ideelt set, landbrug og også LULUCF, som man siger, altså også ændringer i, globalt, så er det her med, at man fælder skov og sådan noget, det fylder ret meget i regnestykket. Så det vil også være super vigtigt at få ind i reguleringen. Så det er menneskelig aktivitet, som på en eller anden måde øger CO2-slippet? Ja. Og så er det så ekvivalenter, ikke? Ikke? Og hvor der er helt klart, altså hvad man siger, det er ret nemt, alt fossil brændsel, det er ret nemt at måle og afgiftspålægge. Det er væsentligt sværere inden for landbruget. Det mener vi godt, man kan, men det er væsentligt svært. Og når du kommer ud til LULUCF, så bliver det virkelig svært at gennemføre i praksis. Altså. Men det var den optimale løsning. Ja. Som hvis vi lige knipser med fingrene, vi kunne have den i morgen, så vil alle være, så vil der være nogle fordelingsmæssige konsekvenser, men det synes jeg ikke, vi lige skal gå for meget ind nu, fordi det er allerede teknisk nok. Men bottom line, så vil vi have en god løsning på de her fremtidige klimaforandringer, hvor omkostninger ved at betale den her afgift her vil være væsentligt lavere end de gevinster i form af undgået omkostninger til diger og kloakker og tagrender og alt det, vi snakker om. Og hvorfor gør vi så ikke det? Det er helt grundlæggende, fordi det her det er sådan et helt klassisk freerider-problem. Klimaet er et globalt fænomen, så det vil sige, når vi i Danmark reducerer vores CO2-udledning, så påvirker det klimaet, giver det en forbedring, lidt firkantet sagt, i klimaet for hele verden. Så den asymmetri, at vi har en omkostning ved at gøre noget i Danmark, men hele verden får gavn af det, det gør, at alle lande, alle beslutningsenheder, og det vil grundlæggende sige lande i hele verden, de ser på en situation, hvor det egentlig ville være rigtig fedt, hvis alle de andre gjorde noget og løste problemet, og jeg slap og lå værd. Så der er et kæmpe incitament til ligesom at ikke at gøre noget af egen drift. Måske prøve at være lidt under radaren og lade de andre snakke og gøre en masse ting og så gemme sig lidt og så lade være med at gøre noget. Eller i hvert fald kun at gøre noget når de andre gør det samme, så vi ligesom er sikre på at alle gør hvad de skal. Så der er et meget meget kraftigt økonomisk incitament til det, og det gør at det er meget svært at gennemføre klimapolitik, fordi den sådan som udgangspunkt skal være aftalt mellem alle landene i hele verden. Det er i hvert fald sådan, incitamenterne er skruet sammen.
Og hvordan håndterer vi, altså hvordan håndterer man det? Jamen det har man jo forsøgt at håndtere ved at lave aftaler mellem alle lande i de her COP-processer. Og det man jo har kunne se er, at det går altså fuldstændig som økonomisk teori vil forudse. Det er mega svært. Altså det kan godt være, at man kan sidde og blive enige om noget, men så er der alle mulige incitamenter til alligevel ikke at gøre det bagefter. Og det er også det, man ser. Så det er bare vanskeligt at få lavet en global løsning, fordi vi ikke har en global regering. Der er ikke rigtig nogen enforcement-mekanisme. Hvad er det egentlig, hvis et eller andet land siger, jamen det vil vi godt, skål, og så gør de det ikke. Hvem er det lige, der skal straffe dem, og hvordan skal det foregå? Er vi villige til at gå så langt for... Ja, igen, dem, der skal straffe, det gør, de straffer jo ikke kun på egne vejen, de straffer ligesom på hele verdens vejen. Hvorfor skulle de påtage sig omkostninger for at straffe på hele verdens vejen? Så igen, hele problemet med at enforce er også på samme måde et freerider-problem. Altså, alle dem, der skal påtage sig omkostninger for at enforce, de skal ligesom blive enige om at gøre. Så det er et fuldstændig samme problem. Så der er, det her er bare et klassisk spilteoretisk problem, hvor ligevægten er, at der ikke sker noget. Altså, lidt firkantet sagt. Så det er det, kernen i problemet er. Og økonomer taler så tit om sådan nogle second best løsninger. Så okay, vi kan ikke få det optimale, så nu gør vi noget, som også er godt, men ikke lige så godt. Og hvad er ligesom inden for en ramme, hvor vi rent faktisk kan gøre det, men og hvor det også vil have en altså have nogle af de her positive gevinster, som vi har siddet og snakket om. Altså. Ja, og det er grundlæggende også det, man ser, ikke? Det er, at nogle store spillere i verden, som er så store, at de ligesom kan se en vis gevinst af, at det her bliver løst, de kan godt begynde at gøre noget, og de kan også aftale troværdigt med hinanden og gøre noget. Altså for eksempel EU og USA, principielt, kunne godt aftale troværdigt at gøre noget ved det her problem. Det er formodentlig der, den drivkraft, man må se for sig, at nogle af de store enheder, de store lande, bliver enige med hinanden om det. Og hvis de kan blive enige om, at det her er en god idé, så kan de måske også blive enige om, at det er en god idé at straffe andre, der ikke vil være med på vognen. Og så har du ligesom løst begge de her problemer. Og så vender incitamenterne, ikke? Altså hvis vi snakker, typisk vil det være handel, ikke? Altså hvis ikke du, det kunne være sådan noget, hvis ikke du gennemfører klimapolitik, bindende klimapolitik, sådan noget, der er sådan rimelig effektivt, så får du ikke handelsaftaler med EU. Hvis du så heller ikke får det med USA, det er ikke så sjovt. Så får du lige pludselig nogle andre incitamenter. Så det er en af vejene frem. Kan du lige sige noget så meget, bare lidt kort, hvordan vil, hvis det er USA og EU, der gik sammen om et eller andet fælles klimaaftale, skulle man så lande på en højere eller lavere pris, eller vil den være den samme, altså den her afgift her, hvis vi talte om? Altså hvilken retning vil det trække i forhold til afgiftens størrelse? Når systemet ikke er perfekt, og der er nogen, der ligesom freerider på et eller andet niveau, Så får du differentieret grundlæggende afgifter, ikke? Det er du nødt til, at hvis du skal have løst problemet på samme niveau, højere afgifter hos dem der vil, og så ender det med at blive lavere hos dem der er freerider, ikke? Så det vil sige at løsningen bliver dyrere, og den bliver også omkostningen bliver også fordelt på en anden måde. Men så inden for det her. Nu ved jeg ikke, om du vil gå i den retning, men inden for det her, og det er noget af den nye forskning omkring det her spil, handler om, at stort set alle aftalerne går på, lidt firkantet sagt, efterspørgselssiden af fossile brændsler. Så vi reducerer efterspørgselen, men man kunne også godt tænke i at reducere udbuddet. Og så parallelt med at lave aftaler om at reducere efterspørgselen, lave aftaler om at reducere udbuddet. Og der er der en række ret gode argumenter for, at aftaler om at reducere udbuddet af fossile brændsler vil være nemmere at opretholde end aftaler om at reducere efterspørgselen. Man skal bare tænke i OPEC. Altså, der er en masse egen interesse i
at reducere udbuddet af fossile brændsler, og dermed få prisen til at stige, som dem, der har ressourcen, kunne være interesseret i. Så du understøtter et eller andet monopol? Ja, lige præcis. Så får man højere prisen ellers her. Ja, men der skulle, virkelig sagt, så skulle Europa, EU, ligesom være villige til at forære, at være med til at skabe et OPEC, der gør olie dyrere, og at alle de her gevinster går til nogle andre end i Europa. Ikke? Men det vil være en måde... Ja, men det er fordi, man kan sige, der hvor problemet kan forestille mig opstår, det er, at det er forskelligt, hvem der så får... afgiften, eller man skal sige. Ikke? Altså, hvis det er forbrug, så vil det i høj grad tilfælde europæiske lande og USA. Lige præcis. Men hvis det er monopolgevinster, så er det OPEC, der får dem sig. Ja, og tit er det jo lande, vi ikke rigtig bryder os om, i virkeligheden. Ja. Fuldstændig rigtigt. Så grundlæggende er det ikke på nogen måde perfekt, men der er en række elementer i det spil, som er nemmere, hvor man kan se, at der er nogle ting, der trækker i, at det kan være nemmere at indgå og nemmere at opretholde. Hvis for eksempel EU beslutter sig for, at det her det er et vigtigt problem at løse. Altså, det må man leve med. Hvis man laver de her to aftaler samtidig, det gør så lige pludselig, at gevinsten ved at stå uden for aftalerne for forbrug ikke er helt så stor. Fordi den helt store gevinst ved at stå uden for aftalen for forbrug, det er, at du får masser af billige fossile brændsler. Det får du så ikke. Så hele incitamentfordelingen i forhold til at få de aftaler til at fungere, ændrer sig. Det du sagde der, det var, at i virkeligheden, hvis alle verdens lande på nær et går sammen om at reducere deres forbrug af fossile brændstoffer, så vil det sidste land, der står tilbage, kunne købe olie meget, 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 meget billigt. Ikke? Ja. Og det vil selvfølgelig være attraktivt så udenfor, men det vil du så undgå, hvis det er, du så får kunstig at pumpe prisen op på olie. Lige præcis. Så det her er forskellige, kan man sige, tekniske løsninger, hvor økonomer har peget på, at det her kan måske gøre, at de her freerider-problemer kan reduceres, hvis vi også begynder at bevæge os af det her spor her. Ikke? Mm. Og det er noget af den nye forskning inden for det her. Men det er bare for at sige, at ja, det er kompliceret, og det er svært at løse, men det er ikke, altså, der er nogen noget lys for enden af tunnelen, eller sådan. Om det er lys på enden af tunnelen, en tunnel, der kun var 10 år, det er svært at forestille sig, hvis det er det perspektiv, man nu, har. Lad mig bemærke lige, det du snakker om, det er jo markedsløsninger hele tiden, ikke? Enten skal vi have en afgift på, på grund af grund er det jo en afgift på udbuddet, eller en afgift på efterspørgselen, det ender med at fungere som, ikke? Altså, vi skal have prisen op, på CO2 i bunden, ikke? Jo, sådan kan man tænke det. Og så må markedet ligesom finde ud af, hvor det så er bedst at så skære ned på CO2-udslippet. Men det er jo ikke altid, det er den løsning, der sådan er foretrukket. Altså, politikerne vil gerne lave energiøer og andre ting og sager, og regulere, hvor langt bilerne kører på literen og sådan ting og sager. Kan du sige noget sådan generelt om den slags? Det vi snakker om før med den her aftaleproblem, det behøver jo ikke, altså så længe at landene overholder deres aftaler, så kan de jo godt vælge nogle andre instrumenter. Så det behøver ikke at være markedsløsninger inden for de enkelte lande. Men du er fuldstændig ret. Hvis vi så ligesom træder ned og kigger på Danmark og siger, nu har vi nogle forpligtelser, eller vi har pålagt os selv forpligtelser, der argumenterer vi jo også for, oplyser, at det billigste for samfundet, det er markedsløsninger. Men som du også er inde på, markedsløsninger har selvfølgelig en fordelingsprofil. Altså, hvis man bare tænker rene markedsløsninger, jamen, så er der nogle tabere, og der er nogle vinder. Og det er et legitimt, kan man sige, politisk hensyn, at den fordelingsprofil kan vi ikke lide. Der vil vi gerne, have noget andet. Og en måde at gribe det an på er selvfølgelig at vælge nogle andre instrumenter med en anden fordelingsprofil. Og der vil mit budskab til politikerne være, at ofte, hvis man kan være eksplicit eller klar omkring, hvad det er for en fordeling, man fordelingshensyn, man gerne vil tage, så kan vi økonomer godt hjælpe jer med at lave
grundlæggende markedsbaserede løsninger, der faktisk tager de der hensyn, men er billigere end ved at bruge et dårligt instrument. Det er meget min rådgivning, går i den retning. Altså i stedet for, nu skal jeg prøve, så i stedet for at give, nu gætter jeg lidt på, hvad det er, du måske vil sige, men så i stedet for at give tilskud til energispareløsninger i de enkelte hjem, så have den her afgift, og så løse de fordelingsmæssige konsekvenser gennem skatte- og overførselssystemet. Ja, lige præcis. Alt det, man så tydeligt vil sige som økonom. Ja, det er lige præcis det jeg vil pege på. Ikke? Så får du alt i nogle billigere løsninger, og de mennesker, som umiddelbart bliver ramt af afgiften, lavindkomstgrupper, som man siger, det er synd for dem, de skal ikke rammes, dem kunne man kompensere over skattesystemet. Så vi har før haft den her grønne check og sådan. Ja. Og man kan sige, en af grundene til, at vi økonomer godt kan lide markedet, det er jo fordi, det er meget, meget svært at sidde fra centralt, både fra det økonomiske råd, eller fra Cepos, eller fra Christiansborg, og sidde og pege på, hvad for nogle løsninger, der egentlig fungerer bedst ude i samfundet, ikke? For der er jo en milliard forskellige. Altså for hver person har, vi har 5,8 millioner mennesker, ikke? Og hver person har hundredvis af måder, man kan reducere CO2-udslippet på. Altså slukke lys, eller lukke vinduerne, eller skrue en lille smule ned for varmen, eller købe energi rigtigt, eller isolere huset lidt mere, eller køre lidt mindre, eller køre en lidt bedre bil. Så der er et væld af forskellige løsninger for den enkelte, som kan føre til, at CO2-udslippet bliver reduceret. Og det er svært at bringe alt det i spil andet end gennem prismekanismen. Fordi prisen er jo en ligesom information om, hvor kostbart er det her for samfundet. Ikke? Så, man kan måske illustrere på en anden måde ved at sige, at vi ved meget. Altså, vi vil gerne gøre grønne løsninger mere konkurrencedygtige i forhold til fossile. Og de skal gerne være mere konkurrencedygtige sådan ret præcist i det forhold, de reducerer CO2-udledningen. Så noget, der reducerer CO2-udledningen meget, det vil vi i virkeligheden gerne gøre meget mere konkurrencedygtigt. Og noget, der egentlig ikke er særlig godt til at reducere CO2-udledningen, det skal kun være lidt mere konkurrencedygtigt. Hvis du lægger en afgift på fossile brændsler, så får du lige præcis den konkurrenceændring på alle grønne teknologier. Alle grønne teknologier bliver mere konkurrencedygtige lige præcis i det forhold, de er i stand til at reducere CO2 på det, du beskatter. Og det gælder også løsninger, vi ikke kender endnu. Lige præcis. Det gælder også løsninger, der ikke er opfundet endnu. Hvor der sidder en eller anden Ole opfinder, kan tænke, det her, det kan jeg sgu godt få en forretningscase ud af, og arbejde med det de næste 10 år. Så hvis der er en afgift på fossile brændsler, og du ved, den er der, enten du ved, den er der, eller du ved, den kommer, og det her, det er 10 eller 20 år i perspektiv, sådan er det, så er der virkelig potentiale for teknologiudvikling og dynamik på markedet, hvor vi virkelig får markedet i spil på alle mulige måder, man slet ikke havde forestillet. Ja, ja. Men alternativet, hvis ikke man vil lægge en afgift på det, vi ved, vi ikke kan lide, nemlig CO2, det er jo, at du er nødt til så at give tilskud til det, vi så tror er godt. Og det grundlæggende problem er, som du lidt er inde på, jamen meget af det kender vi ikke i dag. Det eksisterer faktisk ikke, fordi det er opfundet endnu. Og det, vi kender, der kan vi godt være lidt usikre på, hvor godt det i virkeligheden er. Altså, så med stor sandsynlighed, så får vi ikke givet tilskud til alt, og vi får med stor sandsynlighed også givet de forkerte tilskud, noget for meget, noget for lidt. Og det så ender så med, at vi får løsningerne i spil på meget forvredne måder, og dermed bliver hele den grønne omstilling væsentligt dyrere. Og vi har faktisk regnet på det i vores seneste rapport, altså hvor vi har gået ind og simuleret en tilskudsstrategi i forhold til en afgiftsstrategi, hvor vi har i virkeligheden har taget nogle, vi har antaget en masse af tilskudsnes problemer væk, og alligevel ender vi med, at regningen for det danske samfund bliver 4 gange så stor med en tilskudsstrategi for at nå 2030-mål i forhold til en afgiftsstrategi. I forhold til en ensartet afgift? Ja. Så det er ikke bare 10% dyr. Det er virkelig, der kan være virkelig mange penge på spil, hvis vi gør det forkert her. Og det er i hvert fald et vigtigt budskab. Ikke? Så det er ikke bare en teoretisk, du ved, altså, kan vi nå næsten det samme ved at give nogle tilskud de rigtige steder.
Så det næste spørgsmål bliver, altså en ting er, man kan jo nok godt forstå, at vi ikke kan blive enige om, altså på verdensplan, om sådan en global CO2-afgift, eller en global CO2-aftale. Men hvorfor? Altså hvorfor kan man ikke blive enige om noget så simpelt der i dansk politik? Ja, altså det må man jo i sidste ende spørge politikere om, ikke? Altså, og det er vel, altså, med det grove ord, altså det brede ord, altså det er fordeling. Altså, der er fordelingshensyn, ikke? Og hvis man går ind i på en bane, som jo bestemt ikke er, altså sådan, ikke min hjembane, men altså går ind på politisk økonomi, så ved vi fra politisk økonomi, at store koncentrerede interesser, de har meget, meget større incitament til at bruge ressourcer på at påvirke beslutningsprocessen end diffuse interesser. Så den enkelte skatteborger, som kommer til at betale de her tilskud, måske 50-100 kroner mere om året i indkomstskat, den enkelte skatteborgers incitament til at gå ind og skrive læserbrev og sådan noget, er ganske lille. Mm. Men et erhverv, eller en enkelt virksomhed, der bliver ramt meget hårdt af de her afgifter, har meget stor interesse i at gå ind og påvirke den politiske proces. Eller får en meget stor del af tilskuddene. Eller får en meget stor del af tilskuddet, ja. Ja. Altså, på den måde kan man godt se for sig, at tingene, hvis det rigtigt spiller ud i den politiske beslutningsproces, så kan det trække i den retning. Ja. Vores rolle er jo så simpelthen bare at gøre opmærksom på det. Ja. Der er altså nogle potentielt ganske betydelige omkostninger ved at vælge den vej at gå. Og så er det jo i sidste ende befolkningen og politikerne, der må vælge. Det er jo starten på alle løsninger, det er at være opmærksom på problemet først, ikke? Ja, ja. Lars, hvad tror du, der kommer til at ske i fremtiden? Altså, vi har snakket lidt om, at det her, det er meget svært at løse på global plan, og det er også åbenbart svært at bare løse det sådan, i hvert fald optimalt, på dansk jord. Så hvad kommer der til at ske fremadrettet, tror du? Tror du, man opnår en eller anden global aftale, eller tror du, at på et eller andet tidspunkt, så løber teknologien fra politikerne, og så har vi et eller andet, som løser klimaproblemet af sig selv? Altså, det kan man slet ikke afvige, at det er da bestemt. Altså, det kan godt være, at vi bare ender i en af de her, altså, en af de værste scenarier, selvfølgelig. Altså, hvis man nu kigger på det globale først, så må man sige, sådan, altså, historikken omkring at få dækkende aftaler, som bliver overholdt, er jo ikke god, nej, kan man sige. Så et hvad skal man sige, hvis man ligesom Mads McKinley, han plejer at sige, rettidig omhu, det vil være i hvert fald at forberede sig på et scenarie, hvor vi ikke, om jeg så må sige, undgår tipping points, og dermed ikke undgår klimaforandringer. Mm. Så det at have fokus på, og få planlagt efter, og brugt de nødvendige ressourcer på, at vi er forberedt til klimaforandringer. Det er i hvert fald en god forsikring, fordi der er en eller anden, hvor stor den er, det skal jeg ikke sige, men der er i hvert fald en eller anden sandsynlighed for, at det er et eller andet scenarie i den retning, vi kommer ind på. Altså det man skal være fuldstændig på det rene med, det er, at klimaet bliver ikke bestemt i EU eller i USA. Det bliver bestemt i Kina og i Indien, og altså om ganske få år i Afrika. Altså det er de beslutningstager, der afgør, hvad sker med klimaet, fordi de står for langt broderparten af udledningerne. EU står for 11% af klimaudledningen, så vi kan ikke gøre særlig meget. Altså i dag står de for 11%? EU. Ja, okay, og ja. Det bliver sandsynligvis mindre i fremtiden, og ja, det bliver mindre. De andre lande bliver rigere. Ja, ja, lige præcis. Asien står for over 50% nu. Afrika står ikke for så meget, men det kommer til at slå for væsentligt mere, ikke? Altså befolkningsudviklingen i Afrika er meget, meget stor. Det vil i hvert fald være ganske fornuftigt at forberede sig på, at det nok er det, altså at der er en betydelig sandsynlighed, en eller anden sandsynlighed for det scenarie. Og så siger vi, hvad kommer der til at ske i Danmark? Altså, hvis man ser historisk, har vi jo
vi har jo været villige til at bruge afgiftsinstrumentet på mange områder. Ja. Og der er ganske store afgifter. Så det er jo ikke, altså, det er jo ikke fordi, at vi måske ligesom Frankrig eller andre lande er meget forskrækket over at bruge de her instrumenter. Så jeg vil ikke, altså, der er gode argumenter, så det er da muligt, at man bevæger sig i den retning. Jeg vil også sige, at det væsentligste argument for de her danske målsætninger, det her med, at Danmark går foran, det er jo at være et eksempel til efterfølgelse. Og der er det formodentlig ret vigtigt, at man er omkostningseffektiv eksempel, fordi ellers bliver man ikke et eksempel til efterfølgelse. Altså, man gør det på en rigtig dyr måde, så er det måske mere afskrækkende. Det er tiltrækkende. Så der er et netop, når ideen er at gå foran, måske netop ganske vigtigt, at man tænker sig om at gøre det omkostningseffektivt. Men det er jo ikke det samme, altså, hvad der kommer til at ske. Det er jo i sidste ende politikere og befolkning. Nej, man kan sige, så den negative ting her, eller den pessimistiske fremtidsudsigt, er måske, at det kan godt være, at de klimaforandringer kommer uanset, hvad vi gør her i Danmark, fordi at sådan fungerer international politik bare. Realistisk set, det må man jo altså sige. Altså, Danmark betyder ikke. Nej. Så at sige ingenting. Så. Nej, uanset hvad, så de her incitamenter til at stå udenfor, sådan, at de vil være der. Så man kan sagtens forestille sig en situation, hvor klimaforandringer kommer til at køre, køre som i den der business as usual. Hvor der ikke kommer en stor politisk aftale, som bliver overholdt af alle lande. Men det positive er så, at det bliver ikke vores undergang. Altså, vi går bare klippe af en god forretning, men det er ikke menneskets undergang, og vores børn og børnebørn vil også leve i en verden, som med stor sandsynlighed vil være bedre end den, vi lever i dag. Det er ikke så god, som den kunne være, men bedre end den, vi lever i dag. Ja. Så vi behøver ikke at gå rundt og frygte vores børns fremtid. Ikke snævert. Altså. Ikke på grund af klima i hvert fald, nej. Godt, med masser af andre ting, selvfølgelig. Ja. Det bliver det for langt til. Lars, tusind tak, fordi du ville være med i Realstaten. Det var virkelig en fornøjelse, og godt at få svaret på nogle af de her problemstillinger, der er, og hvordan fremtiden bliver for os og vores efterkommere. Det var en sand fornøjelse. Jo, så tak for din tid. Jo, selv tak.